Idrætsforening, der kommer med Kata Line Style Line Dance. Det er andre ord, at Blue Jeans Line Danners deltager dansedagen med et Kata Line Style hold. Dansestilen stammer fra Catalonien i Spanien, og der danses udelukkende til country musik. Der indgår som regel en del tramp, hop og hurtige drejninger i dansene. Danserne skal holde det ene tømmel i lørmand eller i bæltestroppen, og jeg var iført cowboystøvler og hvid cowboyhat. Holdet går meget op i den nye dansestil med iver og stolthed, selvom deres træner ikke kunne være til stede der. Hvad vi ikke tvivler om, at de selvfølgelig skulle stille op til danseføren for at vise publikum, hvad Catalan Style Line Dance går ud på. Velkommen til jer! Go in!
won't even miss you anymore. But I can tell there must be something mighty wrong, 'cause every day I want you even more. Maybe it's gonna take a little bit longer for me to ever get you off of my mind. Maybe it's gonna take a little bit longer, 'cause I've been loving you a long, long time. Og Malene, dog kun Vivi i dag. Det næste hold er fælleshold med deltagere fra klubben Tørl i Rø og Rønne for bedyngerne Rotel Let og Øvede. Her danses meget forskellig musik, lige fra irsk folkemusik, 60'er musik og sving til latinamerikanske rytmer. Programmet, I skal se, er et meget fint eksempel på, at der kan danses line dance til alt muligt slags musik. Og der er noget for enhver smag. De sidste par uger har danserne været samlet nogle gange til fællestræning i Rø, da de jo ikke danser sammen til det daglige. Og de har alle sammen glædet sig og vil til at vise publikum deres opvisning i dag. Værsgo til Blue Jeans! Oh,
så har vi blue jeans, og det er Jan Vivi, der er på. Og den kommer vi til at præsentere moderne line dance.